Og jeg ligger så hovedet op på kanten af sofaen, og ligger der og er meget slap. Og så har jeg oplevelsen af, at Jesus kommer ind og sætter sig lige ved siden af, og lægger sin hånd på hovedet af mig. Marias hjørne, Marias hjørne, Marias hjørne, Marias hjørne. Ja, velkommen til Marias hjørne. Og i dag har jeg fået en særlig gæst. Jeg har besøg af Lars. Velkommen, Lars. Tak skal du have. Ja, og det er jo første gang, vi møder hinanden. Ja. Ja, og det er jo bare, vi nåede lige at sidde og snakke lidt sammen, og du har jo det stærkeste vidensbyrd. Ja. Ja. Vil du sige lidt kort om, hvem du er, Lars? Jeg hedder Lars, og jeg kommer fra Skjern. Ja. Og jeg er 52. Mm-hmm. Og ja. Ja, og har været frelst i, hvad var det, vi fandt frem til? Var det 3,5 år? 3,5 år, ja. 3,5 år, du har været frelst, ja. Ja. Og der er bare sket vilde ting i dit liv. Ja. Altså, din historie er jo virkelig bare en historie om at blive trukket fra mørket og ud i lyset. For wow, der har været noget mørke i dit liv. Ja. Fuldstændig vildt. Ja. Ja. Så jeg er så spændt på, at du sådan skal folde det ud. Og jeg kan virkelig også godt forstå, hvis du lige nu tænker, sådan lige har lidt sommerfugl i maven, kan man sige det sådan? Eller? Ja. Og det kan jeg virkelig godt forstå. Ja. Men lad os bare spole tiden tilbage. Skal vi ikke gøre det? Jo. Til din opvækst? Jo. Ja. Og jeg ved, der var nogle barske ting i din opvækst. Ja. Vil du fortælle lidt om, hvad det var? Jamen, det var et hjem med en far, der tit ikke var hjemme, og han kørte lastbil meget af dagen, og når han kom hjem, så var det tit vold. Både fysisk og psykisk. Ikke altid, men han var meget iltret temperament. Blev meget vred. Det var tydeligt mærkt, når vi blev slået med ting, og ja, i hovedet, og bagi, og ja. Og nogle gange så havde jeg ikke gjort noget, så jeg fik straf uforskyldt, så det satte sig jo en stor frygt for ham, og ja. Ja, så det er jo sådan noget, altså du vidste ikke, hvor du havde ham henne. Du kunne ikke være tryg ved ham. Nej. Altså selvom du endda faktisk forsøgte at gøre det rigtigt, så kunne du risikere, at han alligevel slog. Ja. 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 Så det er bare skal tænke tilbage på, men det var sådan, det var op i min opvækst. Var din mor der også, eller hvordan var det med hende? Ja. Men hun var passiv, eller hvad? Ja, altså, og nogle gange så troede hun med, når han kom hjem. Og nogle gange så tog mig min lillebror og puttede noget ned i bukserne og sådan, og så blev han endnu mere vild, når han fandt ud af det. Okay. En gang der kan jeg huske, at jeg blev løftet i den ene arm og rundt om et bord og slået med en bælte, og til sidst kom min mor ind og sagde, nu nok. Han blev ekstrem aggressiv og vred. Det var helt tydeligt, at det var sådan næsten overnaturligt, synes jeg. Ja, det var noget åndeligt faktisk. Ja. Ja, altså nu hvor vi kender til en åndelig verden, Ja. Det lyder meget sådan dæmonisk nærmest. Altså at slå et barn med et bælte, det er jo... Ja. Men jeg tror egentlig, det er en slægtsrelateret ting, at det har været sådan. Altså du tænker, han selv er blevet slået som barn, eller hvordan? Det ved jeg ikke 100%, men han har nogle gange fortalt om ting fra hans barndomshjem, hvor hans far også var en vred mand. Okay, så det var noget vrede. Ja. Men det er også noget, jeg selv har gjort op med. Den slægts vrede. Præcis, det er jo noget, der skal brydes. Ja, fordi at det ender jo også med, at du selv også bliver sådan meget vred. Altså, du oplever også den der vrede, da du er... Er det allerede som barn, du oplever den, eller er det mere i din ungdom?
det er nok mere min ungdom, hvor jeg begynder at komme op i årene og begynder at gå i byen. Og, jeg kommer jo ikke fra et kristen hjem, men så vi gik jo i byen, og vi fik venner, og vi begyndte at drikke alkohol, og så kom hassen ind, og når vi var ude og købe has, så kom rygeheroinen ind, og senere kom sniffning af lightergas. Hvor gammel er du, da det begynder at komme ind, alt det her? Jeg er 15 år første gang, jeg ryger has. Der er til en fødselsdag, hvor jeg kommer forbi nogen udenfor, og så trækker de lige ind og siger, shh. Og så skal jeg, så sætter de mig til at prøve at ryge has. Ja. Og så starter det. Og var det så noget, du var hooked på med det samme? Altså var det med det samme, du... Ja. At du kunne bare mærke, at... Altså, tror du, det har været fordi... Altså den opvækst, at det har været sådan en selvmedicinering, at du har oplevet, at det dulmede noget, eller... Ja, det vil jeg tro. Altså... Jeg blev jo lidt vild efter den barndom, jeg har haft, tænker jeg. Ja. Skulle afreagere på en eller anden måde. Ja, altså, og da vi kommer længere frem i det, efter jeg begyndte at ryge has, og vi begyndte at få lightergas og ryge heroin. Ja. Så nogle gange, når jeg var meget påvirket af rusmidler, så jeg kom hjem i bilen. Så ville jeg slå min far ihjel, og han var inde i huset. Ja. Men han ville ikke komme ud, og min mor kom ud på et tidspunkt, så sagde han, du kan godt sende ham ud, nu slår jeg ham ihjel. Jeg vil slå ham ihjel. Og jeg blev udnyttet i de her kredse også til at skræmme, fordi at jeg havde en meget voldsom vrede og had og ageren, så folk de smuttede, inden at det nåede til slagsmål eller noget. Folk de blev bange, og det var helt tydeligt, det var det her, jeg har fået ind fra barns ben og op igennem opvækst af ånder. Ja, så der var den der vrede, som var nok til, at folk bare blev skræmt. Altså, at altså kunne du bruges på den måde, eller til at skræmme. Ja. Og i den tid, der begyndte vi også at sniffe lightergas. Vi havde de her flasker, vi satte på tænderne, og så sugede vi, og så vi havde is på tænderne, og så fik vi 1 øl eller 2 øl, og så fik vi gas, når vi gik i by. Okay. Jeg ved egentlig ikke, hvad vi fik ud af det, men vi fik en eller anden bedøvelse af det. Ja. Det var ret farligt. Jeg kan huske på et tidspunkt, hvor det egentlig i Esbjerg, der døde af det også. Fordi lungerne klapper jo sammen, altså hvis man får for meget. Ja, det er det. Var du egentlig blevet konfirmeret? Ja. Det var du? Ja. Men mere som sådan en kulturting? Altså, Ja. Ja, du havde ikke sådan en tro på Gud? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg havde nok mere tro, end jeg selv var klar over. Ja. Ja, så måske har der været et eller andet sådan lidt ubevidst, eller sådan at, altså været en eller anden form for tro, er det, du siger? Ja. Det tror jeg, fordi jeg kan huske dengang, jeg gik til FDF og FPF Spejder, og der sang vi nogle sange, kan jeg huske, hvor der indgik noget Gud, og så bedte vi fader vor. Og den lærte vi også, dengang jeg gik til præst, fader vor og trosbekendelsen. Ja. Så der er blevet sået noget, tænker jeg, fra skole og spejder og konfirmation. Og, det tænker jeg også når du kan huske det, at så har der været noget. Ja. Men alligevel så var det sådan en tid der, fra du var 15 år, hvor det var meget det der alkohol og stoffer. Ja, eller lightergas var det så, og rygeheroin, siger du også. Ja. Det var mest, når vi var oppe og købe has i Holstebro. Okay. Så røg vi på sådan en vandpip, og det var sådan noget rygeheroin, vi fik. Ja. Og nogle gange så kørte vi derfra i bil også, og vi kørte bare over for rød lys, kan jeg huske, og bilen lige dyttet, og Så det var sådan oprørsk. Ja, og så når vi kørte hjem til
til Ulfborg dengang, så kan jeg huske på et tidspunkt kørte vi 100 i en bil, og så trak vi håndbremsen og tog lige en tur rundt, og så kørte vi videre hjem. Okay. Og ja, men vi lavede alt muligt gak, vil jeg sige. Altså, det er utroligt, at man ikke slår sig ihjel. Det tænker jeg også lidt, der er nogen, der har holdt hånden over jer. Ja. Vidste dine forældre godt noget af alt det her, der foregik? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg var indplaceret i nogle trafikulykker, hvor vi kørte galt også, og min far blev galt på mig, og jeg blev taget for spritkørsel på et tidspunkt også. Og Slog han dig også der i din ungdom, da du var de der 15-16 år? nej, det var mere psykisk vold. Okay. Sådan noget med, at jeg ødelagde hans navn, når jeg blev taget for spritkørsel, og det var med den der ære, som hans forældre også havde meget. Okay. Altså, den der ære for ens navn, og for at børn skal være korrekte, og Ja, så det var egentlig en måde også at give dig noget skyld i det, eller noget skam ind i dig, for dig til at føle, at det var dig, der ligesom krænkede navnet, eller du var forkert. Ja, der var ikke noget, hvor han tog ansvar også for det, han havde udsat dig for, altså den vold, han havde. Nej, det tog han aldrig ansvar for. Nej, okay. Så altså en ret voldsom ungdom. Ja. Hvordan er det så ind i voksenlivet? Jamen, i 93, der blev jeg kaldt af Gud i en ulykke på vandet. Ja. Jeg boede i Thorsminde i, jeg tror det var 1,5 år eller 2 år, hvor vi havde været ude at fiske på slusen. Der slyngede man garnen i slusen, der må man slynge garnet derinde og fange skrubber. Ja. Og så har vi lagt til side ved en kaj i Thorsminde på fjordsiden, og så er vi over på den anden side i den her strøm, udstrøm slusen. Ja. Og så får vi motorstop derude, Okay. og kan ikke starte den igen. Og så smider vi nogle anker ud, og det kan ikke holde, og vi blev skudt igennem slusen, ud med havsiden, og fortsætter igennem slusen, og driver, og vi råber alt, hvad vi kan op til slusevagten, han kan ikke høre noget, og så havde vi smidt vadersen, og står i skrubber, og garn, og vand, og så siger jeg til ham, nu skal vi bede. Ja. Og så prøver jeg at bede fader vor. Ja. Men jeg kan ikke helt huske den. Og så bagefter, så siger jeg til ham, nu skal vi i land. Ja. Og så tager jeg en bøje og prøver at padle ind mod sådan en, hvad kalder man dem, ud mod havet. De her sten. Ja, okay. Mål. Ja. Og det sker der ikke noget ved. Og så har jeg sådan en anker fra en garn og kaster en ad, og så siger dem, nu skal vi ind. Og så får jeg fat i noget, og får trukket båden ind af. Ja. Og så springer jeg ind på sten, og så går båden ud, og så kommer den ind igen, og så griber jeg ham i ærmet. Ja. Og trækker ham op af båden, og så op, og så forsvinder båden det hele væk. Ja. Og jeg begynder så at tage salmebogen bag i, der er nogle bønner, og bede dem. Ja. Et stykke tid. Så du begynder at sidde og bede der på molen? Nej, det er derhjemme. Og det er efter, du kommer hjem? Okay. Det er efter, jeg kommer hjem. Det er efter, du kommer hjem, ja. Okay, fordi du beder jo en bøn, også derude, hvor du forsøger at huske fader vor. Ja. Og det, som kommer til dig, fordi du simpelthen, altså, er det sådan en tanke, hvor du tænker, det er liv og død lige nu, vi kan dø? Ja. Så det var sådan et råb til Gud om, frels os, red vores liv. Ja. Ja. Og det synes jeg bare er så interessant, det der, Lars, ikke? Fordi jeg har mange gange tænkt, at der er mange mennesker i dag, der ikke tror på Gud, ikke? Men jeg tror virkelig, at størstedelen, altså om ikke alle mennesker, hvis de virkelig kommer i nød, hvis de virkelig bliver presset, hvis de virkelig tænker, nu er det liv og død, så tror jeg nærmest alle vil råbe til Gud. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Så går man i knæ. Ja, det er tankevækkende, ikke? Kalder på Gud. Præcis, ikke? Og det er bare så tankevækkende, det der med, at mange går rundt og tænker, jeg kan godt klare mig uden Gud, men hvis de virkelig kommer i nød, så vil de råbe efter Gud. Ja. Ja.
Ja, men du kommer hjem, og så befinder du salmebogen frem. Ja, Ja, og så slår jeg op og læser de bønner, der er bag den, og bruger det som min bøn. ja, Men der går ikke så lang tid, så begynder jeg at ryge druk ude i Thorsminde, og jeg ringer til en, der har en plejefamilie. Ude af, i nærheden af Ulfborg, og han kommer op tømmer min campingvogn, som jeg bor i, for flasker og gryder og alt det skidt, der er i ja, så en affaldspose. du var flyttet ud i en campingvogn. Ja, jeg boede. Hvor gammel var du der? Ja, hvad har jeg været? Jeg har været 21, 22 år. 21. Okay, så der var du flyttet i campingvogn. Ja, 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 det var første gang, jeg flyttede hjemmefra. Der flyttede jeg ud i campingvogn og ud til Thorsminde og fiskede. okay. Ja. Så du ringer til ham, som er sådan en plejefamilie. Ja, Ja, og han tager mig med ud. som sådan råb om hjælp også, Ja, eller? ja. Okay. Så siger han, jeg kender en. Vi skal starte op som plejefamilie. Var det ikke noget? Ja, Så det kan godt være. Så var jeg ude og møde ham, og han blev startet op som plejefamilie. Jeg kommer derud. Det er første gang ved ham, den nye ja, plejefar der, at jeg møder en stærk, varm kærlighed fra en faderskikkelse. wow. Ja, det er første gang, jeg føler inde i, at jeg har kontakt. Altså, jeg har den der... Ja, det er ligesom første gang, jeg oplever, at der er noget varme og noget kærlighed, som hænger sammen Ja, til ja. noget godt. Ja, så det der med at opleve, at en fars skikkelse kan også være noget kærligt, Ja, og noget godt, og noget omsorgsfuldt. ja. Ja, wow. Og så kommer der en anden ind i plejefamilie, og vi får fyldt huset derovre, vi bor i med 20 koster. 20 kost. Ja. Nå, Og så vi får lavet noget rod. Så går jeg over til ham en dag, og så siger jeg til ham, ved du hvad? Så huset over, det under sengen, der ligger ting og sager, vi har stjålet. Og sådan noget. Så sagde han, jeg vidste godt, der var noget galt. Jeg vidste, du kom og sagde noget. Så kom vi over i køkkenet, og så sidder vi derovre mig, og så der jeg bor sammen med. Så siger han, nu skal jeg ringe til politiet, hvis det er rigtigt. Ja. Og anmelde jer. Ja. Men jeg synes, I ringer ind til Ringkøbing Kriminal politi og siger, at I har noget at bekende. Og så kørte han os ind til politistationen, og vi bekender, hvad vi har lavet, og jeg kører rundt med en patrulje for at se det sted inde i den by der, hvor det er henne og sådan noget, for de havde ingen anmeldelse på noget af det. Og så kommer jeg for retten med 17 forhold, og hvor de siger til mig næste gang, så ryger du ind og sidde. Og det beslutter mig for, at nu skal det være slut. Okay. Det er jo også, det er jo også stærkt det der med, at du siger det til ham. Ja. Altså, der kom en eller anden syndserkendelse over dig. Hvor du har kunnet mærke, at det her, det vil du ikke. Altså, måske også fordi du holdt af ham. Altså, ja. Så der var noget. Så du beslutter dig for, at der i retten der, nu vil du ikke mere. Ja. Altså, du vil ikke det kriminelle mere. Nej, der skulle sættes et punktum. Ja. Der gør jeg faktisk op med den kriminelle løbebane sådan umiddelbart. Ja. Men der sker det, at efter et godt år dør min plejefar, 41 år. Det er også tidligt. Jeg snakker med ham, og han siger, jeg har så ondt i brystet, så siger han, du skal da gå til læge, så. Han kom op i skoven, vi gik og arbejdede op i en skov med nogle træer og noget, han var skovarbejder. Ja. Jeg kommer, og så er jeg gået op i forvejen, og så er han gået halvvejt op, og der er han faldet om, og der finder han sønner ham på 10 og 11 år. Okay. Han ligger der, og så går de op til skoven, og så kan jeg se, at der er noget galt. Og
Så går jeg ned til dem, så siger de, at han ligger dernede. Så er jeg nede, og så snakker jeg kort med ham, og så forsvinder han, og så vil jeg første hjælp på ham. Med hjertemassage og blæsen i 50 minutter, til ambulancen kommer og giver ham stød, og løfter ham op på en borg og kører ham væk i en ambulance. Han er død. Wow. Ja, 41. Ej. Det er godt nok også, altså, det der med, at nu havde du virkelig oplevet en, der virkelig var den der kærlige, gode farskikkelse. Altså den, du virkelig havde savnet, den der gode, mandlige rollemodel. Altså, så er det også bare, tragisk. Altså, og så tidlig og så ung. Og, ja. Han havde for kort forinden sagt til mig, at noget med spejderne, de prædikede altid derovre, og det var han lidt skuffet over, tror jeg. Så siger jeg, tror du da ikke på Gud? Så sagde han, det vidste han ikke, men om jeg troede på Gud, så var vores forhold intakt. Der skulle ikke være noget, men... Og jeg havde jo oplevet det ude på Thorsminde jo, så jeg havde jo en tro på et eller andet. Men da han så var død, og jeg snakkede med hans kone der, og hun siger, jamen, jeg var sådan set fritstillet, jeg måtte blive der, men efter 1,5 måned, så rejser jeg til Hvidebæk, for en lejlighed der, og kan mærke, at det begynder at gå en forkert vej igen. Træk mod kriminalitet og stoffer og alt det der mærkelige... Alt det der, hvor du egentlig havde sat den på. Du havde sat et punktum. Ja, men jeg kom ikke ud i det. Okay. Fordi jeg har lært en pige at kende, og hende tager jeg ud til for at snakke med hende om livet. Ja. Og hun er kristen. Og hendes far kommer frem i døren og står og snakker med mig længe, og så noget, og så siger han, hvad skal der ske med dig i fremtiden? Så siger han, jeg tror, jeg skal på landbrugsskole. Så siger nej, det tror jeg ikke, du skal. Jeg tænker, hvor ved han det fra? Ja. Men han siger, jeg tror, du skal noget andet. Så siger jeg, hvad er det? Jamen, jeg tror, du skal noget andet. Og så snakker jeg lidt med ham, og så siger han, vi har noget, der hedder Luthersk Mission. Kunne du ikke tænke dig at komme ind i det i aften? Så siger Luthersk Mission, hvad er det? Ja. Kender du ikke Indre Mission? Jo, det ved jeg godt, hvad er. Det er sådan nogle hellige nogen. Jamen, det her, det er sådan lidt det samme. Det hedder bare noget andet. Og der er nogle unge mennesker, og jeg vil kontakte dem, og så tænker jeg, hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Og så ringer jeg til min kammerat der om aftenen og siger, at nu går jeg ind i det der, og så når vi skilles. Han siger, gør det. Jeg vil gerne, hvis jeg kunne, men jeg kan ikke. Og så skilles mig og så ham fra plejefamilien. Helt. Okay. Ja, og jeg går ind i LM og kommer ind og ser de her billeder af Afrika med personer med hoved og streger og fin stol og ligefrem præsten deroppe, han havde ingen kjole på. Og du havde regnet med at se den der sådan klassisk præst med præstekjole og det hele på, ja. Og så er der en, jeg kommer til at snakke med, så siger jeg vil gerne snakke med din far om den her testamente, det her Bibel og det Guds ord. Jeg vil gerne vide, hvad der står i det. Ja. Og så snakker jeg med ham og møder ham, og de tager sig lidt af mig og sådan noget. Og så siger jeg kunne godt tænke mig at komme på den der skole, I har, hvor man lærer om det her testamente på kryds og tværs op og ned, som de sagde. Ja. Så der var noget i dig, der var sådan virkelig et nysgerrig på Guds ord. Ja. Du vil virkelig gerne kende det og forstå det. Og, okay. Altså korset troede jeg egentlig var noget ligesom på en Mercedes, et symbol på en kirke. Jeg vidste ikke lige helt, hvad der foregået. Nej. Og de spørger mig på et tidspunkt, der i det der LM i Hvidebæk, er noget, du ikke forstår? Jeg nåede, hvad er det? Men du skal bare blive ved med at lytte til det, så forstår du det. Og så tænkte jeg, okay, så gør jeg det her. Begyndte det at gå lidt op for mig. Ja, så du spørger, hvad er noget for... Ja, hvad er det? Ja, okay. Ja. Så kommer du på noget bibelskole der, eller hvordan er det? Ja, jeg kommer på Luthersk Missionsk Højskole
Ja. Ja. Hvordan er det? Det var specielt. Det var specielt. Ja. Ja. De havde ringet til forstanderen, Hans Erik Nissen, og jeg havde en samtale med ham derovre, og ude i haven en sommer. Og jamen, jeg går jo bare på den skole og hører, og begynder at lære og holde en andagt, og ja. Ja. Så oplever du bare, at du sådan begynder at tro mere og mere på Gud, og komme tættere og tættere på Gud. Ja. Ja. Så det er en god tid. Ja. Ja. Jeg lærer Bibelen at kende, vil jeg sige. Jeg tror på det der. Ja. Ja, du tror på ordet. Ja. Ja. Men da jeg skulle hjem, så havde jeg en samtale med Hans Erik Nissen, og så siger han, så siger jeg til ham, at hvad skal jeg nu? Mm. Så siger han, det skulle spørge Gud efter. Jeg tænkte, hvad bilder han sig? Gud ved det. Men jeg fandt ud af, at det var faktisk ret vist sagt. Ja. Gud har overblikket. Ja, han vidste jo ikke, hvad jeg skulle, men han syntes ikke, jeg skulle tage til København. Nej. Med den baggrund, jeg havde. Og ja, jeg kunne heller ikke på den skole, altså jeg kunne heller ikke sluge alt det ord og alle de timer. Så jeg var ude og hjælpe pedellen lidt nogle gange, nogle timer også. Ja. Ja. Sådan for lige at få det også lidt i små doser måske. Ja. Ja, sådan lidt ad gangen. Ja. Jamen, får du så fra Gud af, hvad du skal? Da du så spørger du Gud, hvad skal jeg? Det kan jeg ikke huske. Nej. Jeg havner i Herning. Du havner i Herning. Ja. Ja. Og der kommer jeg i Luthersk Mission i Herning Ungdom. Luthersk Missionsk Ungdom hedder det vist, ja. Og de går på gaden med en campingvogn, og det er med i, og jeg kan huske på et tidspunkt, der falder jeg i druk, og faktisk dernede også, og det roder lidt rundt indimellem, synes jeg. Der er noget kamp. Ja, jeg tror ikke rigtigt, at jeg når til fuld, hvad skal jeg sige, frihed. Nej. Et eller andet sted. Og et eller andet sted, så er Jesus fat i noget, og der er en eller anden frem og tilbage. Jeg begynder at gå på PGU, altså pædagogisk grunduddannelse, for jeg kunne godt tænke mig at blive pædagog. Men i mit studielejlighed, en dag jeg kommer hjem en fredag, der knækker linjen fuldstændig. Jeg falder på knæ på gulvet, og tårerne står ud, og jeg ved ikke, hvad der sker. Altså, så brækker jeg psykisk fuldstændig. Altså, du kommer hjem fra studiet, og har egentlig haft en almindelig dag. Ja. Men alligevel så kommer du hjem, og så knækker du. Knækker filmen. Fuldstændig. Og jeg ender på psykiatrisk afdeling. Og du ender på psykiatrisk afdeling? Ja. Hvor det egentlig var begyndt at gå, kan man sige, okay, men der var stadigvæk den kamp, så du var lidt frem og tilbage. Ja. Ja. Okay, så du ender på psykiatrisk afdeling. Ja. Ja. Det gør jeg. Og jeg får kontakt med en fra Herning, som er tidligere præst og har et socialarbejde i amtet i Ringkøbing Amt, dengang tror jeg det hed, som snakker med mig og hjælper mig lidt, og hans kone har på psykiatrisk afdeling også, og jeg er der ind imellem og har boet lidt nede ved dem, og jeg var ude og ind igen, og jeg begynder at få medicin, og de begynder at finde diagnoser på mig, skizofreni og angst, og og en masse stærk medicin. Så hvor lang tid er du der, altså på psykiatrisk afdeling? Jamen, jeg har været der af flere omgange, og det nogle gange har det været 1,5 måned, eller... Okay.
Men når du er ude derfra, bor du så ved den familie her, det her par her, når du ikke er indlagt? Ja, for jeg kunne sådan være helt alene. Ja, så har jeg været der i 14 dage, og så... Ja, jeg havde jo stadigvæk min studiebolig der, men jeg røg ud i studiet, og ja, til sidst så havde jeg bare ham, og ja. Så det er en ret mørk tid. Ja, det er en ret mørk tid. Ja. Og det hele det ender med, at jeg flytter tilbage til Ringkøbing, nærmere til mine forældre igen ude i Vedersø. Og bor der og har det rigtig dårligt. Ja. Der er også en, der prøver at udfri mig dengang for satans magt. Men det lykkes aldrig rigtigt. Men oplevede du den periode, altså angreb fra mørket af, altså, Ja. altså var det stemmer, eller... Jeg havde hallucinationer, og jeg havde flashbacks, altså hvor du ser film for dig, og jeg ser billeder, hvor djævlen taler til mig, at jeg skal slå mig selv ihjel, eller jeg skal gøre det og det ved dem, ellers så slår vi dig ihjel, hvis du ikke gør det. Ja, altså... Så virkelig åndelig kamp. Ja. Ja. Og på et tidspunkt, altså... Jeg kan huske på et tidspunkt går der noget igennem rummet på den her afdeling, jeg er på et tidspunkt på psyk, hvor der kommer sådan en kulde ind igennem rummet. Og jeg siger til dem, jamen, Satan kommer og siger en masse til mig, han findes ikke, siger de på sygehuset. Han findes ikke. Bare han er medicin, du skal bare slappe af, og han kan ikke gøre noget, og jamen, Satan sagde, at jeg skulle slå mig selv ihjel, og skære i mig selv, og det gjorde jeg, og nogle gange så fik jeg besked om, at hvis jeg ikke skar i mig selv, så ville der ske mig noget værre. Og nogle gange så gjorde jeg det, i stedet for at slå mig selv ihjel. Så er du også selvskadende? Ja. Og jeg har flere gange prøvet at hænge mig, hvor det ikke lykkes. Altså forsøgt at tage dit eget liv? Ja. Jeg har taget for mange hovedpines-tabletter flere gange, hvor jeg blev indlagt op for drops og for at beskytte min lever og komme ud af det igen. Det er jo voldsomt, synes jeg. Det lyder meget, meget voldsomt. Og nogle gange er jeg fikseret, fordi jeg er bange for mig selv. Og en gang har jeg været fikseret, hvor jeg får mig vreden ud af bæltet med benene ud af sengen og får fat i en lampe og holder 5 mand fra stuen ude ved en dør og til de, ja. Og en nat, hvor djævlen siger, at du skal kvæle dig selv, så tager jeg bæltet for sådan en morgenkåbe, tager om halsen, og så trækker jeg alt det, jeg gav, og kværker mig selv. Og så er der en nattevagt, der opdager det. Hun kommer ind og siger, slip. Min arm, de er låst fast. Du kan ikke slippe? Nej, og jeg har rigtig hårdt med, hun kan ikke gøre noget. Der kommer en anden sygeplejerske, lige vil prøve at klippe den over med en saks. Og hun klipper sig i fingrene, og de slår så alarm, og der kommer nogle portører og står og rykker i det der. Og de kan jo ikke rykke det fra. Og til sidst så kommer der en læge, og så de står, jeg ved ikke hvor mange mennesker, og så slipper det. Og så lyser det mig ned i halsen for at se, om jeg har taget skade. Og det er tydeligvis de dæmoner, som jeg har været invaderet af, som har haft ved og prøver på alle mulige måder har forsøgt at tage mig af dag. Var der noget i dig i den periode, hvor du, altså, der var slet ikke noget, hvor du tænkte, nu råber jeg på Jesus? Altså, der var ikke noget, hvor du tænkte, jeg råber efter Jesus nu? Nej, selvom du faktisk havde været på bibelskole og havde studeret ordet, så var det ligesom om Jesus, han var bare helt væk i den periode. Kan man sige det? Ja. Altså, jeg kommer jo på et bosted. Du kom på et bosted?
i 2001. Ja. Rosengården i Skjern. Så får jeg noget kontakt til en Nykirke, Ja. valgmenigheden i Skjern. Og får kontakt til nogle kristne, og en, der er præst der, og han kommer nogle gange, den præst, når jeg er indlagt med nadver, og snakker med mig og besøger mig. Jeg blev hentet af nogle af dem til kirke nogle gange, og så havde jeg en periode, hvor jeg ikke kom i kirken. Hvor på det her bosted, hvor det begyndte at skride meget voldsomt ind imellem, hvor jeg rendte rundt med brødknive inde i min lejlighed, og sagde til dem, de skulle blive ude personalet. Jeg var simpelthen bange for, hvad jeg kunne finde på. Og så råbte jeg ud af vinduet til dem, at nu kan I godt komme ind, når jeg var færdig med det. Og jeg rendte rundt i underbukser derinde med en brødkniv. Altså, hvor du vil stikke dem med den brødkniv, eller Jeg hvad? vidste ikke det. Eller true, fuldstændig... Ja, det var bare sådan helt... Ja. Og nogle gange kom jeg Forvirring. udenfor. På et tidspunkt var jeg rendt udenfor over til et andet hus ved en hoveddør og stod med den her brødkniv. Og der havde jeg ringet til politiet og sagt, at de skal komme, fordi jeg er rendt ud med en brødkniv og står over ved et fremmed hus, I er nødt til at komme. Og jeg kommer tilbage til Rosengården, det er nabohus. Ja. Og så kommer politiet, og så går de ud og snakker med dem og får dem til at køre igen, når jeg kommer ind. Jeg er simpelthen bange for, hvad der skal ske. Så du har sådan en fornemmelse af, at der er noget, du bare ikke selv kan kontrollere, eller selv kan styre. Ja. At det ligesom er noget et eller andet, der tager over. Ja. Hvor du sådan, altså godt kan se, at det her det er galt, det her det er forkert, men du kan ligesom ikke stoppe det. Er det rigtigt forstået? Ja. Ja, okay. Og på et tidspunkt sagde jeg til dem, at jeg hedder Svend, jeg bor nede i byen og har nogle børn, jeg skal derned. Og de stod og rystede på hovedet og sagde, hvad sker der? Ja, Og det viste sig senere, at jeg havde en dæmon, der hed Svend. okay. Ja. Wow, der har bare været kamp. Og inde i den her lejlighed, jeg havde der på Rosengården, på det bosted, når jeg skar mig selv i mine arme og sådan noget, så på et tidspunkt, så begyndte jeg at skrive med mit blod op på væggen af Satan, og Satan er herre, og Det skrev du på væggen med dit eget blod. ja, det gjorde jeg. Jeg var så langt ude der, at ja. Wow. Og til tider kom jeg tilbage, jeg var i kirken, og ja, jeg havde aldrig rigtig helt godt. Men det ender med, at jeg får et forhold til en præst i den der menighed, og arbejder lidt med nogle ting, og det ender med, at jeg blev salvet i kirken i 2018. Der blev jeg salvet med olie og blev bedt for om lægedom, og jeg synes, ja. Var du egentlig på noget tidspunkt blevet en voksendøbt? Altså, hvor du sådan virkelig havde givet dit liv til Jesus? Nej. Det var du ikke blevet? Nej. Jeg blev døbt i Skive Kirke, da jeg var barn. Okay, Ja. så der var ikke noget med en voksendåb? Nej. Nej, okay, Nej. men du blev salvet? Ja. Ja. Med olie på panden her, og knælt ved alteret, og de bedte for mig. Ja. Umiddelbart så, ja, så går jeg jo nogle år, og ja, så går det helt galt hjemme i min lejlighed i Skjern, en lejlighed, jeg har fået ude i byen. Altså, så du var flyttet for dig selv? Ja, Ja, i en lejlighed i Skjern? ja. Ja. Det var lige før jeg blev udfrit ved Mogens Svendsen. Da jeg har rodet i for mange ting, altså penduler og ånd i glas og sådan noget tidligere. Og jeg har rodet i nogle ting, altså som
gjorde, at jeg sagde til Jesus, Jesus, nu er du nødt til at gå. Jeg kan ikke holde det her ud mere. Og dæmonerne, de gik på mig hjemme i den der lejlighed. Så du havde åbnet op for det mørke? Jeg var nødt til at sige, at Jesus han skulle gå, fordi jeg kunne ikke. De var meget for stærke, og de begyndte at styre alting. De fik mig frem på nettet til den sataniske kirke og symboler, og jeg læste alle de her magier, de havde. Og Altså opsøgte du en satanisk kirke? ja, Så der var en satanisk kirke i Skjern? på nettet. På nettet, okay. Ja, hvor der var alle de her tegn, og de har der symboler, og hvor der stod nogle strategier, altså nogle af, hvordan man får magt over mennesker seksuelt, og andre ting. Og jeg begyndte at høre satanisk musik døgnet rundt. Jeg kunne ikke blive fri for det. Jeg hørte det døgnet rundt, også når jeg sov. Må nu spørge lige, satanisk musik, er det sådan noget heavy metal-agtigt, eller dødsmetal, eller hvad er satanisk musik? Det er Iron Maiden og alle de der Okay. forskellige, der synger om djævlen. Og Ja, okay. Ja. ja, det. Og jeg er inde oppe ved en kammerat på et tidspunkt. Han har mig til at læse i Bibelen og sige, det kan jeg ikke. Han prøver at hjælpe mig. Og jeg kan huske på et tidspunkt, der tager han noget vand fra Jerusalem og smager på min pande, hvor jeg står og har ved en ryster og har ved en reol på væggen. Og der er ved at rykke ud, og jeg var fuldstændig. Og der tror jeg nok, han stoppede lidt, fordi vi havde med noget at gøre, som vi skulle have noget hjælp til. Ja. Og så kontaktede han Mogens Svendsen, og han ringede til mig, og så sagde Mogens. Og hvem er det, Mogens Svendsen? Mogens Er han Svendsen. præst? Han er præst? Han er tidligere præst i Kølkær, ja. Tidligere præst, ja. Ja. Okay, ja. Så ham får I kontakt til? Ja, han ringer til mig, og vi får kontakt til hinanden, telefon i hvert fald, og han siger, vil du sige ja til Jesus? Vil du følge Jesus? Så siger jeg, jeg vil gerne tilbage til Jesus. Så han godt, kom i morgen klokken 10, tror jeg det var. Ja. Og så tager jeg hjem, og så går de ellers til den, dæmonerne. De vil mig til at brænde kirken af. Jeg kommer i dernede, og de har planer om, at jeg skal brænde andre kirker af, og jeg skal slå de kristne ihjel, og de tager virkelig ved på alle mulige måder. Og Ja, alt muligt for at forhindre dig, at du skal komme hjem til Mogens. Altså, ja, de vil have mig. For at stoppe dig. Ja, de vil simpelthen have mig. Altså, de vil have mig til alt muligt. Og jeg går i bad den morgen, og de er meget aktive, og jeg sætter mig i bilen og kører op til Mogens. Der bare mærke, hvordan de søger mig ind og kører ind i lastbiler. Som river i rattet. Og, ja. Og jeg tænkte, hvornår kom politiet? Altså, folk, de ringer vel til. Ja, fordi du kørte så vanvittigt. Ja. Ja. Og den sidste 2 kilometer op til Mogens Svendsens hus, der kørte min bil så langsomt. De vil simpelthen ikke have mig op. Nej. Og da jeg kommer op i gårdspladsen og holde, så åbner min dør, og Mogens Svendsen lukker døren op i huset og går ind. Og så siger de, gå ind og slå ham ihjel til mig. Altså, Og så vælter jeg nærmest ud af døren som fuld mand. Jeg er jo ikke fuld. Men du har jo oplevet den der åndelige kamp på en fuldstændig crazy, vanvittig måde. Altså, ja. Det er jo helt vildt. Ja. Men da jeg kommer ud af bilen, føler jeg vælter ud af bilen. Men jeg er så påvirket af ånderne, at og så er det ligesom om Gud, han indkapsler det hele. Jeg får jo ikke lov til at slå ham ihjel. Nej, selvfølgelig ikke. Selvfølgelig ikke. Han er under Guds beskyttelse. Ja. Så jeg går hen til døren og kommer ind og går igennem
en forgang og et køkken og ind i stuen, og så viser han mig hen til en plads for enden af et bord, hvor der ligger nogle papirer, hvor der står et glas, en kande med vand, og nogle tørklæder, og så sidder jeg og kigger ned i bordet. Og så går han i gang. Så går han i gang. Han har så nogle udfrielsespapirer, hvor der er, jeg tror det er 9 bekendelser. Jeg tror det er 9, bønner. Starter med at bekende sig til Guds søn, Jesus Kristus, og komme igennem, komme igennem hele livet, hvad der er af ting, som binder. Altså en bekendelse. Så det er 9 bekendelser eller bønner, eller hvordan? Det er faktisk bønner. Det er bønner, Ja. Men hvor der er noget bekendelse og noget omvendelse i det. Ja. Altså man skal jo nok se dem for lige, men det er sådan noget med, at dem jeg har noget imod, dem jeg skal tage tilgive, som har gjort mig noget, noget som de ikke selv ved, og nogen som ved det, og nogen jeg har gjort noget, og det så det var også gjorde vi op med. Var det også tilgivelse af din far? Ja, det var tilgivelse af alt. Det var opgør med okkultisme. Det var opgør med sjælebindinger på bordeller og seksuelle sjælebindinger. Det var pendul og ånd i glasset, og jeg har et papir, hvor jeg havde skrevet alt det ned, jeg kunne komme i tanker om af sådan noget. Og det er vi bedt for. Wow. Ja. Og da vi var kommet igennem alt det der efter lang tid, synes jeg, så trak min mave fra neden sig ind, og den begyndte at skyde opad. Og Mogens rejste sig op fra enden af bordet dernede, og går lidt hen imod mig og siger, hvordan har du det, Lars? Ja, jeg synes godt nok, min mave, den trækker sådan ind, og ja, de vil ud nu. Skal jeg hente en, der kan bede sammen med os? Så sagde jeg, ja, det må du gerne. Okay, så går jeg lige ud og henter en. Og så kommer hans kone ind, sammen med Mogens, så de stiller sig, jamen det ved jeg ikke, 4 meter fra mig, eller sådan noget, og begynder lige så stille og begynder på at bede. Jeg sidder der. Og de begynder jo så at sige, at jeg skal gøre alt muligt, de her dæmoner. Men de får ingenting, jeg skulle have sagt. De beder for mig, og jeg glider ned i sofaen, ned på gulvet, og ligger hen langs sofaen til sidst, og så begynder ånderne at skubbe på mig, min ene arm blev ind under sofaen, og jeg begynder at blive presset ind under sofaen. Og så begynder jeg at sige, nu skal I gå. Og så begynder jeg at nævner 3 navne på dæmoniske kræfter, som skal gå, og jeg begynder at græde og sige, nu skal I gå, og sådan noget, det ville de ikke, og der blev kamp. Og indimellem, så er jeg helt væk i den der verden. Indimellem, så kan jeg høre, hvad de beder. Og de beder i tunger, og de beder om hjælp til mig. Og på et tidspunkt, hvor der er kamp dernede og sådan noget, og så er det ligesom om Jesus kommer ind i stuen. Og jeg blev helt rolig til sidst, og ligger der. Så du fornemmer, at nu kommer Jesus ind i stuen? Ja, han kommer sådan fra venstre side af stuen, og ud fra haven af, og så ind igen væggen, og ind i stuen til mig. Ja. Og jeg ligger så hovedet op på kanten af sofaen, og ligger der og er meget slap. Og så har jeg oplevelsen af, at Jesus kommer ind og sætter sig lige ved siden af, og lægger sin hånd på hovedet af mig. Wow. Og det ligger jeg faktisk og nyder i lang tid, mens de beder. Ja.
At du bare kan mærke, at Jesus er der og Ja, holder hånden på dit hoved. det er så fantastisk en oplevelse. Det kan slet ikke beskrives med ord. Men på et tidspunkt så forsvinder det. Jeg sætter mig op i sofaen og sidder der, og Mogens, han kan se, at jeg er totalt forandret. Jeg kigger lige frem imod ham, og jeg kigger ham i øjnene, som jeg ikke har gjort tidligere, og jeg er en totalt forandret person. Ja. Ej, hvor er det smukt. Ja. Det var en meget smuk situation. Ja. Wow. Ja. Og da jeg går ud fra den stue, er det første, jeg ser, det er, at jeg og mit hus, vi vil tjene Herren. Det står på væggen derinde. Amen. Amen. Altså, jeg er så vild med den historie, den måde, når du fortæller det, den måde, du fortæller det på, Lars, fordi altså, nogle gange så har man oplevet det der med udfrielse, det har været sådan meget voldsomt. Folk nærmest står og råber sådan til de her ånder, dæmoner. Men den måde, du beskriver det på, det virker bare så fredfyldt. Altså, på sådan en kærlig, blid måde. Ja. Altså, og det så bare, det er bare noget, jeg kan mærke, det virker bare så godt, altså så rigtigt. Fordi det, vi har brug for at mærke, det er jo Guds kærlighed. Vi har brug for at mærke Jesus kærlighed. Ja. Og det er det, du mærker i det, han kommer hen, og han sætter sig der ved siden af dig, og holder hånden på dit hoved. Der ved du bare i det øjeblik, at du er elsket. Ja. Det er ubeskriveligt. Ja. Det er det virkelig. Jamen, altså, jeg har selv mærket Guds kærlighed, og det er ubeskriveligt. Og jeg er en af dem, der altid står og råber kærlighed. Ja. fordi, og der står jo også i Bibelen, største af alt er kærligheden, at jeg tror virkelig på, at hvis alle mennesker bare vidste, hvor enormt dyrebare de er, hvor enormt, jeg kan mærke, at jeg bliver sådan helt rørt, men hvis bare alle mennesker vidste, hvor elskede de var. Ja. Altså, så tror jeg bare ikke, at man vil lytte til alle de der stemmer, altså alle de der dæmoner. Man vil ikke lytte til dem. Altså, fordi man vil bare kunne sige, prøv at høre, jeg ved, at Jesus elsker mig. Ja. Så alt det, I kommer med, alt det, I prøver at fortælle mig om, at jeg ikke er noget værd, eller at jeg skal gøre alt muligt for jer. Nej, altså, jeg tilhører Jesus, og han elsker mig. Ja. Altså, så kan de der stemmer ikke få lov til at tale. Nej. Men det sluttede jo ikke der. Nej, og det er jo rigtigt, det er jo rigtigt. Ja, og jeg ved godt, der var faktisk noget kamp efterfølgende. Ja, men jeg skal lige have med, at Mogens siger så til mig der, at i morgen kommer jeg ned til dig, og så renser vi dit hus, og så forhjerner vi alle de ting, der skal ud. Og han kommer ned og renser huset, går alle rummen igennem med Bibelen, og han beder, og jeg samler tingene i en sæk, og han tager det med ud og smider det i skraldespanden. Og velsigner mit kors, og sætter Mogens ned, og vi snakker lidt, og så begynder jeg samtaler ved Mogens, sådan cirka hver 14. dag, i et år, tror jeg, hvor han oplærer mig, og noget af det første, han lærer mig, det er at gøre, som Jesus har sagt. Gør, som Jesus har sagt. Godt råd. Og han oplærer mig i strategier for mørkets kraft, og han lærer mig om Jesus, og hvad han har sagt, og Men jeg ved ikke, hvor lang tid der går. Men jeg ryger jo i nogle kampe, og der går lang tid før frygten som rigtig kommer væk. Og er det i løbet af det år, hvor du også har de her samtaler med Mogens, er det der, hvor der stadigvæk er de der kamp med noget frygt og noget angst? Eller? Ja. Det er klart, når de bliver smidt ud, så kommer de, så går de ud i ødeegn og finder nogen, der er værmt selv og kommer tilbage for at se. Ja. Jeg forsøger at komme ind igen. Ja, det gør de. Og det er også det, Bibelen beskriver, at de kommer tilbage. Så det har været meget vigtigt for mig,
personligt at have den oplæring med Mogens. Ja. Ja, det lyder mega godt, at I har haft de der samtaler fast. Ja. Men der var mange gange, når jeg kom hjem om aftenen, så kunne jeg mærke, at de fulgte efter mig. Og så låste jeg lejligheden op og gik ind. Der kunne de ikke komme ind, og så stillede jeg mig over for mit kors, som han er velsignet, Mogens. Og så begyndte jeg at bede. Ja. Og så var mit hus fredet. Der gik lang tid før den der frygt rigtig forsvandt helt. At trygheden i, at Jesus Han har sejret. Ja, han har udfriet mig. Lige præcis, ja. Du er fri. Ja. Ja, fordi det er jo det, altså i tankerne, der vil vi hele tiden blive angrebet. Ja. Og få at vide, at nej, du er ikke helt fri, eller du er ikke helt elsket, eller eller du er ikke god nok, eller Så den kamp havde du stadigvæk. Ja. Men jeg lader efterhånden at tro på ordet. Af hvad Gud har sagt. Ja. Det er sådan, det forholder sig. Præcis. Ja, det er sandheden. Jesus er sandheden. Ja. Men på et tidspunkt, så får de alligevel mig forledt lidt. Ud i noget seksuelt igen. Og det, altså jeg synes, i kirken snakker vi ikke så meget om de der seksuelle, men de får fordrejet nogle ting. Og jeg er så enig. Jeg synes, det er noget, vi skal snakke meget mere om i kirken. Ja. De får fordrejet nogle ting, og de får proppet noget ind og får engageret noget, hvor jeg kommer ud i noget med noget seksualitet på nettet og noget dating-sider og noget skrammel. Og det er jeg godt klar over, og jeg er godt klar over, at jeg skal væk fra det her, men det kan jeg ikke. Og de begynder at trække ordet væk, de begynder at trække bønnen væk, og de begynder forfra. Og jeg tager til min bedegruppe, som vi kalder dem, med vores sammenkomster der. Altså en netværksgruppe. Ja. Og så ude i bilen, så siger de til mig, at du skal ikke gå derind. Jeg tænkte, okay, hvad sker der her? Og jeg går derind alligevel til at sætte mig for enden af et bord. Ja. Og så kommer Helligånden og siger til mig, at du skal bede om at få forbøn nu. Og der er 2 andre uafhængige hinanden den aften, der får en besked fra Helligånden om, vi skal bede for Lars. Vi skal huske at bede for Lars. De får ikke gjort noget heller ikke. På et tidspunkt den aften kommer Helligånden og minder mig om det ord i Peters brev om, at de går omkring som brølende løve og leder efter nogen at sluge, og så videre. Minder mig om den tekst. Ja. Da aftenen om, så bliver jeg siddende, og de andre, de rejser sig op, og jeg siger til vedkommende, som har talt, at der er noget galt. Jeg kan ikke læse ordet, jeg får ikke bedt, og han beder for mig, og der sker ikke rigtig noget. Altså fortæller du dem, at du er begyndt at gå ind på de her dating-sider? Nej, okay, det fortæller du ikke. Så det er ligesom, det kommer ikke rigtig frem i lyset, kan man sige. Nej. Men han beder for mig der, og der sker ikke rigtig noget. Han snakker til mig, og det beroliger mig faktisk egentlig ikke rigtigt. Og jeg forstår ikke rigtigt, at der ikke sker noget. Og så går jeg ud i bilen og kører hjem, og så kan jeg mærke, at der sidder en flok dæmoner på bagsædet. Og der bliver jeg alvorligt bange. Og så tager jeg telefonen, og så ringer jeg til en, der har været med i den bedegruppe der. Men han tager ikke telefonen, han er ikke nået hjem endnu. Så da jeg kommer hjem, så skriver jeg til hans kone, at den er helt gal. De var så de 2, som havde fået besked fra Helligånden, der skulle bedes for mig. Okay, ja. Og de kontakter mig, de ringer til mig, og så siger han, den er helt, hvad kan vi gøre, og kan vi bede sammen, og sådan noget. Så siger det tør jeg ikke her, og dæmoner, de sagde til mig, at vi smider dig op ad væggen. Vi slår dig ihjel. De satser alt
på at Ja, de sidste Ja, krampetrækninger, ja. kan jeg sige, ja. Og så ringer vedkommende, som har talt til den bedede gruppe der, og siger, jeg tør ikke, at vi skal bede, når jeg er alene. Jeg var virkelig bange for, hvad de kunne finde på. Og så blev vi enige om, at jeg skal gå over på den anden side af åen, over til et hus, hvor der de 2 personer er, som har fået besked fra Helligånden den aften. Og så kommer jeg derom, og så kan de godt se, at den er helt gal. Mit ansigt, og jeg kigger ned i jorden, og ja, så kommer jeg ind og sætter mig i en lænestol, og siger, jamen, bare bed. Gør et eller andet. Ja. Og de beder i 1,5 time for mig. Og de siger til mig, tag en stol og smid den over højre skulder. Og det kommer ikke til at ske. På et tidspunkt, hvor de beder, så siger jeg er nødt til, at de lægger mig i sofaen. Og så lægger jeg mig på ryggen i sofaen, og de beder videre. Og på et tidspunkt, så står jeg faktisk i en helt flitsbue i sofaen. De siger, at der var 1,5 meter fra sofaen og så op til bagsiden af min ryg, og så stod jeg i en flitsbue i sofaen. Og så stod det på et stykke tid, og så kommer der en frem for mit ansigt og siger, du skal tale for mig, og røre ved mine læber. Du skal tale for mig. Ja. Og så siger det. Så er det væk. Så det var Gud. Ja. Ja. Og det... Jeg snakkede med Mogens Svendsen dagen efter om det, og han siger, tag det som en advarsel. Ja, ikke at åbne op for noget. Ja. Ja. Man simpelthen ikke lukke op for dem. Man simpelthen sørger for at bekende, når der er noget galt. Præcis. Synd, og hvis man ryger ud i noget, så skal man simpelthen få bekendt det over for Gud, og komme til ham. Ja, det er jo lige præcis det, fordi jeg tænker, at selvfølgelig kan man træde ved siden af som kristen, men det er bare så vigtigt at bekende det. Ja. Altså, og bede om tilgivelse. Ja. Wow. Så derefter, så har du bare oplevet friheden. Ja. Wow. Ja. Ja. Det er hun også bare se dig. Du ser glad ud. Ja. Ja, altså... de kommer jo en gang imellem og besøger mig og prøver på noget at bluffe mig, men altså... Så må de forsvinde i Jesu navn. Amen. Amen. Ja. Og i forbindelse med, at jeg har hjulpet andre, en kammerat, jeg har hjulpet med, han kom på et tidspunkt og sagde til mig, at det banker på vinduerne. Det hele huset, han oplever så mange forfærdelige ting, fysisk. Ja. Han sagde til mig, vil du ikke godt kontakte Mogens Svendsen? Så sagde jeg, jo, det vil jeg godt. Ja. Og så snakkede med Mogens Svendsen, og så mente han, at det skulle vi gøre. Okay. Og så måtte vi jo ligesom prøve at være med til at rydde huset derude og bede for den her mand. Ja. Oplevet, hvordan det manifesterer sig i Jesu navn. Sådan. Med hans korsfæstelse, hans blod og hans sejr. Ja. Det er altså... Ja, vi har fået en autoritet. Ja. Og velsignelsen over huset og manden og bedt for ham og opleve, hvordan at han også får frihed. Ja. Wow. Ja. Så din ven er også blevet sat fri? Ja. Ja. Ej, det er stærkt. Altså, han er jo også under en slags... Igen en oplæring. Ja. Der er jo sådan en disciplgørelse, eller discipleskab inde i det. Ja. Det er jo det, og det er jo derfor, det er så vigtigt, at vi er der for hinanden, at vi har også sådan åndelig... Altså, jeg tænker, Mogens, han har været sådan en åndelig far for dig. Altså, det er jo vigtigt, at vi har de der åndelige forældre, der hjælper og tager i hånden og viser vejen, ikke? Ja. Præcis. Så... Ja. Ja, så du er...
efter min udfrielse, så har jeg fundet en kæreste på Filippinerne, og Ja. jamen, der har jeg været nogle gange, og også oplevet ting dernede. Ja, der var en, du også havde bedt for der. Var det noget med en blodprop, eller hvad var det? Ja, det var et familiemedlem til hende, som havde fået en blodprop, hvor blodtrykket lå meget tæt på 200, og blev indlagt på et hospital, men der var ingen udstyr til at overvåge hende eller noget som helst. Og så kontaktede jeg nogle af mine venner i Danmark i bedegruppen og sagde, I er nødt til at bede. Ja, ja. Jamen, det ville jeg også gerne, og jeg kontaktede en 3 stykker. Og der er så en, han får en besked fra Helligånden om, at min kæreste, hun skal gå ud og lægge hænderne på hende og sige, at hun er helbredt i Jesu navn. Og det siger jeg til hende, og det gør hun. Og hun kommer tilbage og siger, der er godt nok power i Jesus name. Der er kraft i navnet Jesus. Ja, Amen. Og efter hun har lagt hænderne på hende og sagt det, så kommer der en, der blodtryk, og så er det faldet ned til normal. Sådan. Og hun blev overført med ambulance til et andet sygehus, hvor de har udstyr, og lægerne de finder en sten i hende, og nogle parasitter fra rismarkerne, som vil slå hende ihjel en dag. Det er jo bare vant til dernede, at de får sådan noget, når de roder i det der rismarker, men så siger jeg til min kæreste, vi beder for det der, at det også må forsvinde. Ja. Og jeg rejser hjem, og en dag så kommer der en tekstbesked, at lægerne de har erklæret hende ren. Sådan. Så skal jeg sige, hvad for noget? Ja, parasitterne de er væk, de kan ikke finde dem, og stenen den er forsvundet. Wow. Så det er fantastisk, når... Ja. Alt er muligt for Gud. Ja. Alt er muligt. Ja. Ej, hvor er det stærkt. Ja. Ej, hvor er det stærkt. Jeg tænker virkelig også bare det som Gud han sagde der, hvor han rørte ved dine læber, det der med, at altså, du skal tale om det, var det sådan, han sagde? Eller? Jeg skal tale. Du skal tale for ham, og det er jo også det er jo det, du sidder og gør lige nu. Ja. Du taler for ham. Altså, det er så stærkt. Ja. Virkelig. Ja. Er der noget her, altså vi er ved at være sådan lidt på falderebet her til sidst, men noget, du synes, du mangler at få sagt, Lars, som en del af din historie. Hvordan har du en relation til dine forældre i dag? Ja. Det har du. Jeg har bedt Jesus om at tilgive. Ja. Og jeg har et fantastisk forhold til min far i dag. Wow. Vi går rigtig gode venner. Min mor er blevet dement og på plejehjem, og ja, men wow. Jeg håber, hun kan forstå og se, at der sker en forandring. Ja, jeg tænker stadigvæk det der med, at altså selv med det mindst, der tror jeg også på, at Gud kan nå igennem. Altså, og bare det, at der er sket den genoprettelse i relationen til din far, det er jo kæmpestort. Og også til din mor jo ikke. Altså, at du har fuldstændig tilgivet dem. Ja. Så du har jo virkelig også brudt den der slægtsforbandelse, som du startede med at snakke om, ikke? Ja. At den er virkelig blevet brudt med dig. Ja, det er den. Ja, wow. Det er så stort. Ja. Kæmpestort. Tak Gud. Jesus er stor. Jesus er stor. Amen. Amen. Yes. Halleluja. Halleluja, ja. Har du lyst til vil du bede en bøn lige for dem, der sidder derude, de lytter, der er derude? Ja, det vil jeg da gerne. Ja, dejligt. Kære Jesus, tak for din store kærlighed. Tak, Jesus, for dem, som lytter. Tak for dem, som lytter derude, Jesus, som har brug for hjælp eller opmuntring eller på anden vis. Vil du tage dig af dem, Jesus, og fylde dem med dit lys og din fred. Jesus, tak fordi, at du har sendt din Helligånd til mig. Tak fordi, du har sendt din Helligånd til os. Ja, tak. Tak, Jesus, for dit blod. Tak fordi, du har taget alt på korset. Vores synd, vores sygdom og vores lidelser og alt vores mørke.
Tak, Jesus, du er verdens lys. Og den, der vandrer med dig, skal ikke vandre i mørke, men have livets lys. Tak, Jesus, for denne stund. I Jesu navn. Amen. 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 Tusind tak, fordi du kom, Lars. Velbekomme.